er jo ikke lang tid til næste kamp. Vi skal allerede i aktion på onsdag i pokal. Semifinal mod FC Vestjylland. Det er jo en meget vigtig kamp for jer. Hvordan skal I rejse jer til den også? En kamp, hvor I også kommer med et 2-0 nederlag fra Slagelse af. Man kan sige, heldigvis så ligger kampen så tæt på, så vi skal have skubbet den her kamp så hurtigt som muligt væk. Og tænke på, at det er en anden liga. Så det handler om for os nu, at vi får samlet sammen de næste par dage, og så må vi gribe chancen mod Vestjylland, spille frit og ligesom håbe på et godt resultat der. Nu nævner du, at I skal spille frit, men hvad bliver ellers afgørende for jer i forhold til at så minimum skulle vinde 3-0? Jamen det handler jo først og fremmest om, at vi får lukket af bag til. Det siger sig selv. Skår de et mål, jamen, så bliver det ekstra svært, fordi at udbanemål det tæller selvfølgelig dobbelt. Men omvendt så har vi også mod på at levere en god kamp, også fordi det fortjener jeg hjemme publikum. I går en travl uge i møde, foruden pokalkampen på onsdag skal I også til Silkeborg på lørdag. Hvad er det for en kamp, der venter for jer? Ja, det er jo også endnu en svær kamp, fordi Silkeborg de gør det selvfølgelig godt i øjeblikket. Vi skal tilbage på sporet. Vi skal have nogle point på kontoen, fordi at Vestjylland begynder også at få point nu. Så altså man kan sige, at Silkeborg-kampen betyder rigtig meget, og vi vil gøre alt for at få 3 point i den kamp. Nu nævner du, den betyder meget for jer. Tror du også, det har en fordel for jer, at den bliver spillet på udebane, selvom det er lidt hårdt at skulle sige det? Altså jeg vil mene, at vi er bedre på hjemmebane med det hjemmepublikum, vi har, men i og med, at resultaterne ikke har været på hjemmebane, så er det måske meget rart, at vi spiller på udebane, når der ikke er det store pres. Men omvendt, så er det jo en kamp, at vi skal vinde for ligesom at rykke lidt på kontoen. Og som jeg ser det, så er der stadig gode muligheder. Vi har en god trup, og vi har stadig mod på det, selvom vi har tabt nogle kampe nu her. Så altså, vi tror selvfølgelig på, at vi kan få et godt resultat mod Silkeborg. Jeg siger tak for dig. Held og lykke. Programmet blev præsenteret af Oddset.